Vi skal finde sandsynligheden for at slå to ens tal med to sekssidede terninger. Og det er altså, når begge terninger viser samme tal. Det kan være, hvis vi slår 1 og 1. 2 og 2. 2 og 2. 3 og 3. 4 og 4. 5 og 5. 6 og 6 er de andre muligheder. Vi skal finde sandsynligheden for, at det bliver en af de muligheder. Og lad os tænke på alle de forskellige tal, vi kan slå med terningerne. Det kaldes udfaldsrummet. Hvad kan vi slå med den første terning? De er begge nummereret fra 1 til 6. Vi kan altså slå 1, 2, 3, 4, 5 eller 6 med den første terning. Og lad os nu prøve at se på den anden terning. Ja, det er jo præcis det samme. 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Det er udfaldsrummet for hver af terningerne. Og lad os nu se på det samlede udfaldsrum. Lad os prøve, lad os prøve at tegne et gitter, der kan vise det. Det kan hjælpe med at give et overblik over sådan et udfaldsrum her. Så den her. Sådan. Ja. Okay. Sådan. Så er vi ved at være der. Sådan her. Alle udfaldene i den øverste række involverer minimum en ener. Hvis vi slår en ener med den første terning, er det her de mulige udfald. Det her er den anden terning. Det udfylder vi om lidt. Det er her er alle de udfald, hvor vi slår 2 med den første terning. Og det her, det er 3 med den første terning. Og vi har 4 med den første terning, og vi har 5 med den første terning. Og til sidst har vi 6 med den første. 6 med den første terning. Kolonnerne her, det viser det andet terningkast det her det er, hvis vi slår et med det andet terningkast. Her slår vi to med den anden terning. Sådan. Tre med den anden terning. 3 Og. Her er 4. Det her det er fire med den anden terning. Og så er vi nået til, når vi slår 5 med den anden terning. Når vi slår 5. Sådan her. Og, og det er det så 6 med den anden terning. 6. Og hvert felt er det mulige udfald. Her slår vi 1 med den første terning og 1 med den anden terning. Her slår vi tre med den første terning og to med den anden. Her slår vi fire med den første og fem med den anden. Der er i alt 36 muligheder, 6 gange 6. Hvor mange af de her muligheder opfylder vores betingelser om, at begge terninger skal være det samme? Hvor mange af den slags kast viser vores gitter her? Vi ser dem her. Vi har 1 og 1. Vi har 2 og 2. Der er 3 og 3. 4 og 4. 5 og 5. Og 6 og 6. Så der er altså 1, 2, 3, 4, 5, 6 mulige udfald, der opfylder betingelserne. Og lad os så besvare spørgsmålet. Hvad er sandsynligheden for at slå to tal med to sekssidede terninger? Jo, sandsynligheden er lige med antallet af udfald, der opfylder betingelserne, divideret med antallet af udfald i alt. Det er 6 over antallet af udfald i alt. Antallet af udfald i alt er størrelsen på vores udfaldsrum. Der er 36 mulige udfald. 36 mulige udfald. 6 over 36, det er det samme som en 6 del. Sandsynligheden for at slå to ens tal er altså en 6